Hej, velkommen til Lindberg. I dag skal jeg vise jer lidt omkring vores ATV-trukne brakpudser eller plæneklipper. Denne maskine egner sig godt til dig, der har forskellige terræn, såsom stier, markveje, trærækker i plantager og selvfølgelig også åbne græsarealer, da den er udstyret med store luftgummihjul samt en klippebredde på 115 cm. Klippehøjden kan justeres fra 2,5 og helt op til 25 cm, hvilket gør, at den også er egnet til højt græs. De store luftgummihjul er monteret inden for maskinens ramme, hvilket gør det nemmere at komme til at klippe helt op i dine pæle, træer, kanter osv. Desuden så er der mulighed for at flytte trækstangen, således at maskinen kører forskudt for ATV'en. Motoren er en stærk 452 kubik motor, der yder 16 hestekræfter, hvilket gør, at den ikke står i vejen for mindre grene og mindre bevoksning. I modsætning til en almindelig plæneklippemotor, så er denne motor tryksmurt, hvilket gør, at du kan køre på skråninger uden at risikere at ødelægge motoren. Og så er den med elstart. Denne maskine kræver en ATV på størrelse med vores Lindberg 300 eller større. Den er monteret med 3 knive og et bredt bagudkast, som gør, at du får et flot og ensartet klipperesultat. Og med en egenvægt på hele 183 kg får du her en virkelig kraftig og robust maskine til din ATV. Den er monteret med tilkoblingsanordning, så den passer til alle ATV'er med et standard kugletræk på 50 mm.